Opportunity to seize everything you ever wanted in one moment. Did you capture it? Just let it slip. Yo. Så er det godt. Hvad godt? Jeg ved, at jeg skal ikke, eller jeg, vi er vores savsøgte. Vi savsøger os. Men jeg er savsøgte for os, så jeg skal ikke sådan... Men det var noget, jeg sådan gjorde med vilje, for jeg vil helst ikke sådan... Battle mig. Nej, jeg turde sgu ikke.
Er det ikke? Det, der så er min glæde og opgave, det er først at overrække dig et bevis for hæderen og æren. Det har jo sikkert ikke så meget andet at hænge hjem på klaveret eller væggen med at gøre. Og så er der også en lille erkendelighed for den store indsats. Jeg synes, vi skal give ham en hånd. Har du bundet? Nå, ja. Der er her et gavekort til noget restaurant. Så ved jeg ikke, så har jeg vundet et diplom, men det tror jeg alle fik. Og så har jeg vundet 2 biografbilletter. Og hvem skal med i biograf? Here goes the cold water. These hoes don't.